Ja, hej og velkommen. Det her det er Muscle Fuel Frenzy. Vi har en bodybuilder her, og han skal have samlet nogle proteiner til sine gains. Og der vil derfor falde proteinshakes og donuts ned fra himlen, eller fra toppen af fitnesscenteret, loftet. Når man får point, man får point, når man trykker på proteinshakesene, og man mister liv, når man trykker på donutsene. Og tiden den bliver vist herover i en drikkedunk, hvor vandet ligesom gradvist vil forsvinde ud, og det tager 1 minut for den at forsvinde ud. Så vi kan jo lige starte her. Der falder en proteinshake ned. Jeg klikker på den. Så får man 1 point. Det bliver vist heroppe. Der falder en til ned. Trykker på den igen. Så får jeg 2 point. Og så falder der lige en donut ned. Kommer jeg til at trykke på den? Ej, så mister jeg et liv. Ja, og så når du så har fået 10 point ved at trykke på den her, så har du fået level complete, og så går du videre. Når du derimod ikke, inden tiden render ud, eller du har mistet alt din liv, så har du tabt, og så er det game over.